Who? Night? Night? Dennis? Nang? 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 Hej alle sammen. Og med den gode lydeffekt vil jeg bare sige velkommen tilbage til det dejlige spil Sims. I sidste afsnit af Sims, der skabte vi den her lille lækre frode, Mamma Mia. Vi flyttede ind i det her dejlige hus, og så fik vi faktisk også en kæreste. Vores 50 år ældre kæreste, Dennis. Det er altså nat, og Dennis han er åbenbart flyttet ind hos os allerede. Jeg ved ikke, om Dennis han har et hus. Jeg kunne godt tænke mig at se Dennis' hus. Altså, jeg er lidt spændt på, om han er sådan en rigemand. Med andre ord, om det er en god fangst, vi har fundet. Undskyld mig. Vi flytter lige skraldespanden, så vi kan få Dennis hen til os. Jeg tror, Dennis han kan komme ind til os nu. Og så kan vi måske ligge og putte lidt. Ligge og hygge-lygge lidt. Lave et barn. Det ved vi ikke. Måske er det for tidligt. Vi har kun kendt ham en dag. Lad os lige lave lidt. Juhu. Dennis, du skal altid sidde og kigge på computer. Vil du ikke være sød og bare komme hen til mig? Kan du ikke se, jeg ligger... Okay, jeg ligger faktisk bare og sover. Jeg havde lidt håbet, at Dennis han ville sove sammen med os. Ja. Kig væk, børn. Kig væk. Uha. Hvor lang tid skal de gøre det der? Lad nu være. Okay, kan vi stoppe det på en eller anden måde? Jeg vil gerne stoppe det her på en eller anden måde. Vi har stadig ikke set dem lave noget Yahoo. Nu det ligner da, at de er i stemning til det nu. Jeg kan ikke lide at se på det der. Lad være. I er færdige nu. Oh my god. Hvad sker der nu? Oh nej. Oh nej. Børn, nu kigger I lige væk. Oh my god. Jeg er meget glad for, at der er dyne over dem. Det er en mærkelig måde. Hold da op. Hold da fast. Hold nu op. Jamen, Dennis, du kan da stadig give den gas. Godt. Nej, hvor hyggeligt. Okay, de fortsætter. De fortsætter simpelthen. Jeg tror, det er på tide, at vi skal finde et job, så vi kan få nogle flere penge. Vi er lidt broke, så hvad vil vi gerne være? Det skal selvfølgelig være noget, der ikke tager sådan mega lang tid og giver rigtig gode penge, ikke? Så vi er egentlig lidt ligeglade med, hvad det er. Det skal bare give gode penge. Forbrødre. Hvorfor giver forbrødre så lidt penge? Det giver helt ekstremt meget, det her $45. Jeg tror, vi skal være en arbejder. Det lyder godt. Jeg er en plæneklipper hos den grønne Neves Havesind. Haveservice. Nej, hvor fornemt. Nu har vi et arbejde, og det kører bare derudad. Hvem er det, der lader kyllingespyd på græsset? Du laver ikke kyllingespyd for at gå ind og tage noget i køleskabet. I tager bare mad uden at spise det. Nu går vi væk fra Dennis. Han snakker alt for meget. Dennis, jeg er allerede ved at være lidt træt af dig. De her huse herovre på den her side, de er bare ekstremt store og rige. Så har vi mit en lille ensom hus på min ensom lille grund. Jeg beslutter mig for, at det her nabosted, jeg bor ved, det er super kedeligt. Der er ingen mennesker, der bor her, udover Dennis, som jeg allerede er ved at være lidt træt af. Så jeg tror, jeg vil prøve at se, om jeg kan flytte hen til et andet sted. Og så vil jeg gerne hen i det her sted her, fordi der sker lidt mere her, som I kan se her. Mia husholdningen flytter med møbler. Åh nej, er vores hus nu væk? Ej, det er jo ikke, det kan ikke passe. Jeg kan gå over og være utro med naboen og sådan nogle ting. Det kan jeg bare ikke det andet sted. Så se, vores hus, det er jo åbenbart stadigvæk herinde. Jeg vil jo gerne have det med. Jeg er ved at være godt træt af ham, Dennis, der. Så nu laver vi altså lige en ny fyr. Jeg føler bare, jeg gider ikke have et barn med Dennis. Vel, kan I forstå, hvad jeg mener? Han er lidt for kedelig, og på et eller andet tidspunkt, så dør han nok. Hvad sker der for mine øjne, de sådan der? Jeg ligner en, der virkelig er træt. Er det ikke rigtigt? Okay, nej. Nej. Nej, han skal have sådan nogle røde strømper der. Hans bukser, det skal bare være sådan nogle der. Det skal være sådan der. Han har et meget lille hoved. Hans fødder, de er mega små. Han går selvfølgelig i sådan nogle klipklapper. Ej, jeg ved ikke lige. Det så ikke så godt ud. Sådan der, helt sikkert. Han er altså bare en fræk lille en, han er. Han skal hedde Ludvig Bjergged. Ludvig Bjergged. Ja. Og hans personlighed, han er dyster. Han kunne godt ligne sådan en lidt nøjeren type, faktisk. Ikke et geni i hvert fald, han er. Han er mega jaloux. Jamen, velkommen til. Og så har vi mega mange penge. Vi starter godt nok forfra, ikke? Vi har ikke noget hus mere nu. Men til gengæld, så har vi både. Vi har Ludvig Bjergged og Mamma Mia, der bor sammen nu. Dennis er jo stadig kæreste med mamma. Det er ikke så godt. Nu håber jeg jo lidt, at hun vil fortælle en klam vittighed. Snakke om lokale fiskehuller. Kan vi ikke fortælle en sjov joke? Hvorfor løber de væk for at fortælle en sjov joke? Oh nej, der er Dennis. Nej, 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 nej. Oh nej. Heldigvis ligner det ikke Dennis, han har opdaget os endnu. Min drøm er jo lidt, at jeg både bliver kærester med Ludvig Bjergged og Dennis. Det er også totalt fornærmende, og bare at de skal gå bag Dennis. Altså, de går i bogstaveligt talt bag Dennis' ryg og også flytter med hinanden. Flyt. Så nu flytter vi lige. Så. Nej, Dennis! Nej, Dennis! Dennis, kom tilbage! Jeg er lidt tvunget til at lave et nyt hus til Ludvig og mamma. Det havde været lidt nemmere, hvis vi kunne købe et hus.
Hey, det kan være, vi kan købe et hus. Vi har lavet et hus før. Vi har prøvet det. Det gider vi ikke igen. Og så flytter vi hen i... Kan vi købe... Oh, hold da op, de også. Det er jo ikke billige hus, vi har med at gøre her. Hvad med sådan et lille fæsengrund der? Oh, den har vi råd til. Kan vi ikke bare smide nogle af dem der ud, der bor der? Det tror jeg da godt, vi kan. Det betyder da ikke så meget. Vil du smide Larsen-familien på gaden? Vi smider bare Larsen på gaden. Yeah! Nu har vi et hus igen. Vores nye hus. Okay, vi har en lille stue. What? Et fæsen fjernsyn. Så har vi noget, der ligner campingmøbler. Så har vi vores soveværelse herinde. Det er fint nok. Så har vi mamma, der sidder og laver puha. Og skraldespanden står også lidt mere oplagt sted her, kan jeg se. Vi har stadig $15,000. Så nu er det jo lige vigtigt, at de her to, de skal blive kærester. Fordi at jeg vil gerne have, at de får et barn sammen. Jeg gider ikke have et barn sammen med Dennis. Nej. Hvad sker der nu? Nu håber jeg bare ikke, Dennis han kommer. Du skal ikke tage nogen bog. Vi skal flytte videre, mamma. Læg den bog der. Flirt med ham. Ny dag, ny mand, ikke? Nu inviterer vi lige ham ud på en date. Han sagde ja til daten. Det er en ny dag, ny mand, ny date. Er der nogen steder, man... Museum og Fløjs natklub. Sådan der. Ud at have nogle drinks, ud at blive lidt fjollehumør. Og så hjem og juhu. Lad os lige sætte os ned. Der er gang i den herinde også. Prøv lige se hende der. Gå væk med dig. Godt. Jeg sidder jo lige på date med ham her, ikke? Giv kompliment til udseende. Jeg kan godt lide den måde, du har sat dit hår. Og jeg kan godt lide dine store bobser. Vil du pille? Ja, det tror jeg da nok lige, jeg gerne vil. Som I kan se, han skal bare lidt længere op i det lysrøde der. Så skal vi nok blive kærester. Ej, det der, det jeg kan have stoppe med det. Ej, også hende der nu. Lad være med det der. Det ser ikke sejt ud. Så det er ikke ligefrem det, jeg havde forestillet mig, en natklub ville se ud. Altså, der er sådan pejs og alt muligt. Scorebemærkning. Kom så. Nu er det nu. Nu skal vi snart hjem og juhu. Hvorfor bliver I uvenner over det her? Nej, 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 venner. Nej, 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 nej. Hvorfor er de så sure på hinanden? Vi mister ham, mamma. Vi mister ham. Åh, hvor kan jeg gemme mig henne? Det var en akavet samtale. Nej, mamma, du skal ikke give op. Kys, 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 kys. I vil jo gerne. I vil jo gerne. Nej. Ludvig. Nå, men Ludvig han løb åbenbart sin vej. Det gik ikke helt vildt godt, den date. Han sov seriøst på sofaen. Er det seriøst? Det er meningen, at I skal være det sødeste couple på den her jord. Der er 25% kærlighed imellem jer. Godt nok er der lidt mere kærlighed end med Dennis. Men Dennis er fortid nu. I kan godt bare lige give et lille knus til hinanden. Ja, I kan. Bare et lille hyggeligt knus. Ja, det var godt. Og så spørg lidt om single status, ikke? I er roommates, der skal ske et eller andet med jer, ikke? Godt. Ja. Tag imod det. Det er godt, Ludvig. Fløt, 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 fløt. Bliv ved med at fløt med jer. Bliv ved med at flytte. I kan godt, venner. I kan godt. Oh my god. Nu er det en at lave juhu. Oh my god, oh my god, oh my god. Gør de det? Gør de det nu? Ludvig Bjergged, din lille charmeur. Mamma Mia, Ludvig Bjergged, din nye koppel. Hvad kommer der måske til at ske i næste episode, folkens? Husk at abonnere, det er gratis, det er nemt og lækkert. Like for flere episoder, vi ses i den næste Sims-video. Ha' det godt. Hej hej.